De 3 kører skal en tur rundt på banen. Fiatten starter først. Den følges et halvt minut senere af Maranelloen. Mens Michael Schumacher tilsyneladende tager det hele med ophøjet ro. Han starter næsten halvandet minut efter Fiatten, der er nået over halvvejs på den 5 km lange bane. Jagten er i gang. Formel 1's 750 hestekræfter drøner hen over asfalten, men der er lang vej op, og de 2 gadebiler nærmer sig hastigt målet. Schumacher er på vej ud på opløbsstrækningen. De 3 kører kan nu se hinanden, men hvem kommer først over stregen? Kan Formel 1 nå det?